skal man vende. Han har rigtig drillet sig til fodbold. I dag skal han tage en hård skud på målet. Og vil du gøre det en gang til, Mohammed? Godt. Han laver lige en gang til. Han fyrer rigtig hårdt. Kig på den måde. Den skal Mohammed lave lige igen. Mohammed? Vil lige sige noget til en hæpper? Han har faktisk trænet sig med sin far. Hans far er verdens bedste fodboldspiller i hele Somalia. Kig på den måde. Det er meget sindssygt. Og vil du gerne prøve en gang til? Okay. Han fyrer rigtig hårdt. Han kan godt gøre det lidt bedre. Vi ses om et øjeblik. Nu. Kig på den måde. Mohammed, de vil gerne lige spørge dig om et spørgsmål. Er din far verdens bedste til fodboldspiller i hele Somalia? Er han god til fodbold? Er du gerne prøve en gang til? Mohammed? 3, 2, 1, skud! Ja! Nej! Vi ses om et øjeblik igen. Kig på den mål. Han har trænet sig, ikke også, Mamma? Mamma, skal jeg stoppe videoen? Okay. Så lige den skud. Mohammed har trænet sig. Ses om et øjeblik. Se på det fantastiske mål.